Hej så sammen, der er hun her, og i den her videoblog vil jeg fortælle jer omkring forskellige ting. For det første, så skal jeg i næste uge til noget, som hedder SRP. Og SRP, det er jo så noget omkring en slags emneuge, hvor man vælger selv sit eget emne, man gerne vil skrive omkring. Og så skal man, jeg skal bare skrive en rapport omkring det. Og jeg har valgt at tage noget omkring cyborgs, altså en slags robot, halv menneske, halv robot ting. Og det bliver faktisk meget spændende, og det skal jeg måske nok lave en eller anden video om omkring på et tidspunkt. Men ja, jeg kommer så nok ikke til at lave nogle videoer i næste uge. Men jeg håber i hvert fald, at I har set den video, jeg har lavet sammen med Steffen inde på YouTube. Så jeg håber, I ser den. Og så en anden ting, det var jo, at som I kan se, så er det jo rigtig meget vinter nu. Og at solen går hurtigere ned, og klokken er kun 3. Og ja, der er faktisk cirka 2 uger til det bliver jul. Og jeg glæder mig faktisk til jul, og jeg håber også, at det bliver en rigtig god og hvid jul med masser af gaver og det hele. Og apropos gaver, hvad ønsker I jer til jul egentlig? Fordi jeg ved ikke helt, hvad jeg skal ønske mig. Fordi jeg, på den ene side, der har jeg jo den der rigtig fede Sly Collection, hvis jeg har sendt den til PS3. Men problemet er så, at jeg ikke har nogen PS3, så jeg ved ikke, om jeg skal købe den eller ej. Og så var der jo den der Epic Mickey, som som jeg synes i hvert fald ser virkelig fed ud. Og nu tror man sikkert, at Epic Mickey, det er sådan en virkelig dårlig lortespil. Men det er det faktisk ikke. Jeg har set nogle trailers til den. Og jeg synes også, at I burde se den på YouTube. Der er rigtig nogle fede trailers til den. Og jeg tror også, spillet vil blive rigtig god. Og det er til Wii-konsollen. Og så jeg har jo Wii, så det er i hvert fald billigere at købe den. Men jeg ved ikke. Men hvad ønsker I jer til jul? I kan bare skrive ind i kommentarerne. Eller lave en videoblog om det. Eller det bestemmer jeg selv. Men apropos også jul og sne, så kan man altså ikke lave noget ordentligt med de her sne her. Altså man kan ikke lave nogen ordentlige snemænd. Jeg kan i hvert fald ikke, det er sådan noget tøsneagtigt. Men jeg, hvis jeg kan lave snemænd med dem, så vil jeg i hvert fald lave dem. Og så vise dem på bloggen, hedder det. Så hvis I vil se mine billeder, så kan I bare lige tjekke bloggen inde på descriptionen, eller hvad man kalder det nu. Ja, og når jeg er i næste uge, der skal jeg jo til køreprøve. Shit. I dag i SRP'en. Det bliver ikke heldigt. Men jeg håber virkelig, at jeg består den prøve der. Fordi ellers så har jeg ikke penge tilbage. Det er virkelig irriterende. Men så ser vi, hvad der sker. Så jeg håber, at I vil se min video om. Og jeg håber også, at det vil give nogle forslag til, hvad den der nye video, tv-serie sammen med Steffen, skal hedde. I kan lige tjekke videoen nede i beskrivelsen eller ind på min kanal. Så pøs!